Hej og velkommen til den her kanal. Det er den langhårede kat her, og på min kanal vil du højst sandsynligt se Minecraft-videoer og måske også lidt CSGO-videoer. Nu skal jeg fortælle dig lidt om, hvad det er, jeg bruger. Den lyd, I hører lige nu, det er fra en blue snowball, eller lyden kommer faktisk fra en langhåret kat, eller men den blue snowball, som jeg har som mikrofon. Jeg har et SteelSeries Apex keyboard, 2 G15 Logitech keyboards og et Cooler Master Storm et eller andet keyboard. Jeg bruger også 2 muse som Razer Imperator og Logitech G202. Mit headset er et Razer Craig Pro Neon Low Edition, og min musemåtte er en Turtle Beach. Men jeg er 12 år gammel, jeg hedder Sejr, jeg bor i en lille by, der hedder Vred. Jeg er bare i det hele taget bare en langhåret kat, som godt kan lide at spille computer. Ikke rigtig så meget andet, så vil jeg bare sige tak for i dag, og så håber jeg, I vil nyde resten af mine fantastiske videoer. Og ja, by the way, jeg filmer med OBS og redigerer med Windows Live, Movie Maker. Tak fordi du med, og så håber jeg, at du med videoen og vil være på min kanal for edit og hygge dig. Tak fordi I så med. Hej hej. Den langhårede kat, signing off. Nå, det er Brians nok. Farvel.